Jeg er lige kommet hjem fra Tokyo, hvor jeg er ude til Tokyo Motor Show, og jeg er stadigvæk en anelse jetlags ramt, det er derfor, jeg ligner udskidt æblegrød. En af de rigtig spændende ting, jeg så derude, var, da jeg besøgte Nissan. I fremtiden skal alle Nissaner være elektriske. Om det er om 5, 7 eller 10 år, det ligger ikke helt klar endnu. Men alle Nissaner vil være drevet af elmotor. Hjulene vil være drevet af elmotor, men det betyder ikke, at benzinmotoren nødvendigvis er død. Og det er ret interessant. Jeg fik lov til at prøve en af deres e-power-biler derude, og den video kan du se her. Det er lidt bøvlet, fordi der var den sygeste tyfon forbi Tokyo-området den dag, vi skulle testkøre bilen. Så det er en lidt utraditionel testkørsel, her må undskyld, men det giver et rigtig fint billede af, hvad det egentlig er, Nissan vil fremover. Jeg er i Tokyo, og der er tyfon udenfor. Det strænder ned helt vildt. Så det er blevet lidt en utraditionel biltest, også fordi jeg ikke selv sad på rattet. Men jeg har lige kørt den her Nissan e-Power Car. Og det, der er interessant ved den, er, at det er en hybrid. Men motorens eneste opgave, det er at producere strøm til batteriet. Så det her det er faktisk primært en elbil. Men i stedet for et stort batteri, så har den en lille benzinmotor, som producerer strøm til eldrivlinjen. Den er på 80 kW, og i den her karosserivariant er den lidt flad i dag, men den gør det faktisk ret fint, og den er ret tyst. Og det, der er genialt ved e-power-konceptet, hybrid-konceptet, er, at når motoren kun skal generere strøm og ikke drive hjulene, så kan Nissan holde motoromdrejningerne inden for en meget, meget smal omdrejningsspektrum, lige der, hvor motoren er aller mest effektiv. Så den kører ikke med super høje omdrejninger, når man giver den gas, så bruger den bare noget af den strøm, som den har på det lille batteri, der ligger. Så brændstoføkonomisk gør det, at den her bil kan køre markant længere på literen, netop fordi, at man har lavet det på den måde. Det virker ret smart. Så her har de nogle sjove, som i Japan, den her knap her for eksempel. Den der lille knap der, det er EV mode, men i stedet for EV mode, så er der sådan en sådan figur, der laver den klassiske det typisk sådan japansk logik. Om e-power teknologien kommer til Europa, det ligger ikke helt fast endnu, men det kommer sådan lidt an på, hvordan afgiftssystemerne tolker det. Men det er en interessant måde, og det er Nissans måde at sige på, at i fremtiden bliver alle deres biler elbiler. Det vil sige, det er elmotorer, der driver hjulene på alle Nissaner, når man kigger lidt længere ud i fremtiden. Men på nogle markeder, der vil det ikke være lade- og elinfrastruktur ikke være valid at køre med batteri, rene batteri, elektriske biler. Og på de markeder, der er den her et super interessant alternativ.